tilbage i efteråret, der stod jeg på den her bro og krydsede fingre for, at vi i Repark kunne præsentere leopardkillinger til starten af 2022. Og sådan gik det altså ikke lige helt. De parringer, som vi havde set mellem Max og Jilin, de resulterede ikke i så meget. Ikke andet end, at hendes cyklus den fortsatte, og hun kom i brunst igen, og der var parringer endnu en omgang. Men den her gang, der var der altså gevinst, fordi hen over de sidste par måneder, der har vi kunne følge Jilin blive tykkere og tykkere. Og natten til den 18. april, der fødte hun 3 killinger. Og vi har for nylig været inde og lave sådan et sundhedstjek på killingerne. Og de er heldigvis sunde og raske og har gode fyldte mælkemaver, som er et tegn på, at Jilin, deres mor, hun tager sig rigtig godt af dem. Og de 3 killinger, de består af en han og 2 hunner, i fagsprog 1,2. Og de her 3 killinger, de er super vigtige af mange årsager. Det er selvfølgelig altid vigtigt, at vi kan få vores dyr til at trives og formere sig i fangenskab. Det er altid tjek ved den. Det er super. Derudover så er lige præcis de gener, som Max og Jilin de bærer, de er super relevante at få videreført i avlen i det europæiske samarbejde, avlsamarbejdet omkring de nordkinesiske leoparder. Så sådan helt rent professionelt og lidt tørt, så er det rigtig godt, at vi har fået de her også meget søde killinger, men de har også relevans sådan rent professionelt. Så det er en han. Munden. Den ser fin ud. Den ser fin ud.